Jamen, det kan man ikke. Væk, Helena. Nu kører vi. Jeg kan ikke have det i min hånd. Nu må det tage det hele tiden. Så brug nogle større hænder. Okay, I siger til, når I gør det. Hvordan zoomer man? Vi gør det på nu. Og jeg trykker på nu. Okay? Ja. 1, 2, 3, nu. Hvornår skal jeg stoppe? Altså, er det når det helt krister? Jeg filmer ikke så længe. Er det nu? Det tager jo 1000 år, det der. Er det så, når det er helt lyst vandet? Så kommer det til at tage lang tid. Ja. Ellers kommer det til at tage rigtig, rigtig lang tid. Så hvad gør jeg? Så stopper du. Nej, det er jo ikke helt nede. Det er jo ikke nede endnu. Det var ikke. Det er jo ikke nede endnu. Men ikke bare, når vi kan se en klar bund. Nej. Prøv at sige, Jeg har hvor stoppet meget der er her, der Har du stoppet? Et sekund. Jeg vil tro, det er færdigt nu. Vi tager vel bare det. Så I stopper nu? Nu? 34. Okay. Hvad så med den anden?